Vi siger velkommen til denne jules chilismagning, og vi har 2 chilier den her gang, og det er habanero og stor chili, lille chili. Og vi gør jo som man altid skal. Vi vasker den lige lidt først. Og så. Værsgo. Tak. Og vasker den. Ja. Det dufter dejligt. Skal vi sige skål? Ja, det skal vi. Og godt nytår. Ja, lige måde. Det er en stor mundfuld, jo. Kom så. Helt mundfuld. Vi ser på den anden side. Jeg tænker på, om hvad nu hvis vi ikke kan trække vejret og sådan noget efter. Ikke buber. Så tager vi bare noget rødvin. Kom. Den er meget stærk. Den er meget stærk. Den er meget stærk. Jeg tror ikke den lille er, altså jeg tror ikke de er lige stærke. Skal bytte. Nej. Vi ser på den anden side. Okay. Og ja. Det smager jo godt. Sindssygt godt. Det er rigtig stærkt. Det smager meget frugtet. Kraftigt med stærkt. Ej, må jeg drikke det? Jeg synes ikke, at det smager godt. Kraftigt. Ja. Hvad synes du? Jeg synes, den er stærk. Jeg synes, den smager... Man mærker, man lever lidt, ikke? Nu kan jeg lige pludselig forstå mig, fordi de bevæger sig sådan. Jeg har svært ved at sidde stille. Det brænder på min tunge. Jeg er sindssygt, man går lige i øjnene. Du får lidt vand i øjnene, synes jeg. Ja, og brænder også. Nu kan jeg mærke, det er ude i ørerne. Ja, den vindstyrke er det. Jeg er sindssygt, mand. Nå, nu har vi vist, at det er, hvad er det, han siger, det er hårdt at være lesbisk. Vi siger, er færdig? Nej. Okay. Det er ikke et tak endnu. Det er godt, nu kan jeg mærke, at det her. Jeg er sindssygt, jeg kan mærke ydersiden af min tunge. Dine øjne, de løber i vand. Det kommer min for en gang skyld, ikke? Og helt ondt hernede. Det smager godt nu. Jeg synes, det smager godt. Der er mange smage, den er meget bred. Ja. Jeg synes, jeg tænder lygterne. Det gør lige her. Var det ikke ondt for dig? Jo, ude i siden af tungen. Så må det godt stoppe med at gå nu. Okay, jeg tror, vi siger tak. Vi siger tak for den gang. Vi har godt nytår. Og stadig ondt.